Det er i dag fredag, og Steffen han er fuldstændig gået dem op med hans haveslange her. Så nu skal der godt nok lejes med vand. 38 grader i skyggen, og Steffen med en haveslange, det går aldrig helt godt. Han er fuldstændig vild med vand. Så nu skal det hele have vand og vandet, så ser det sådan ud hjemme ved os, når han går amok. Så skal ruder vaskes. Døre skal vaskes. Det hele bliver bare vasket. Ingen hæmninger. Fuld fart frem i vand. Stefan. Han er helt væk. Han har slet ikke snakket for nogen. Han elsker at lege med vand. Sådan er det.